Hej, hej, hej. Det er The Sandquakes gameplay her. Ja, vi skal spille noget Deadpool part 2. Ja, jeg startede et godt sted den her gang. Cool. Det var sjovt. Ja. Ja, ja. Ja, ja, ja. Men hvordan for ingen kan se, at han er en dame, eller ja, et eller andet, ja, et eller andet, ja. The Red Ball, The Red Ball, The Red Ball. Bye bye, motherfucker. Woohoo, la la la. Skal da kigge, mand. Okay, så liste, liste, liste. Den der, øen. Ah, jeg elsker det der kæle. Har jeg opdaget mig? Nej. Ej, jeg vil ikke opdage, hvad jeg tror. Nogle noobs, mand. Epic lag. Hvor er der 20 combo? Det er sgu fint nok. Åh nej, kom. Ah, han er seriøst en fed nar. Nu dør han. Åh, seriøst, kom nu. Sådan der. Oh, double kill. Ja, der vil spillet her sælges ikke mere på Steam, desværre. Men jeg købte over en download køb hjemmeside, som der hedder, jeg skal nok lægge et link nede i beskrivelsen. Ja, til hvor jeg købte. Ja. Ja, det er ret nederen, at det ikke sælges på Steam mere. Men det er det meget nemmere. Jeg skal nok vise en instruktion til, hvordan man aktiverer produktet på Steam, ja. Det skal jeg nok vise jer også. Eller sådan, så tror jeg godt, at I selv ved, hvordan man gør. Altså sådan, skriver koden. Og jeg skal være sikker på, at det er deres egen computer. Fordi hvis det er på andre, så ellers skal jeg bare sende en mail, hvor der står produktnøglen i. Det kan jeg svare, eller mor lige hjælpe jer med. Fordi jeg ved ikke sådan lige helt, hvordan man sender sådan en. Nej, jeg har lidt problemer med det. Ja. Nej! Au, hun skal give mig sted. Ja, det skal du ikke, vel? Løb! Laser. Håber jeg, hvad jeg ja, det er laser. Uhu! Forklæder jeg. Where are you?
New upgrades in Val. Ooh, upgrade. It pumps in sit or my scale. Upgrade. Yeah, send up. Okay. Okay, derovre skal vi. Oh my fuck of god. Hvad sker der lige for spillet? Oh, yes, han hjælper. Yeah. Bare giv op, onde mennesker. Vi er rumvæsnerne fra det udre rum. Åh, oh, nej, ikke nu. Nej! B. Hvad sker der for, at lige pludselig ikke kan ramme ham mere? Den gider jeg godt, den her gun mere. Åh, så fucker han. Mua, ho, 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 ho. Sådan der. He was the evil. It's spin. Nej. Ah, det var sjovt. Det var sjovt. Hvad sker der?
Skal jeg sådan flytte den nu, eller hvad har den tænkt mig, at jeg skal gøre? Get to the top of the tower. Forstår det her. Jeg håber også, I gør det. Og så kan jeg komme op der. Men derovre. Det er fordi, prøv at se. Man løber op der, løber der. Hopper op på sådan en ting, der er derhen. Og så sådan, ja, ikke bare se, hvad gør den. Ja, ja, ja. Oh fuck. I'm on in the bits. Cocaine. Oh my fucking god, man. Oh my god. And cool. Sådan der. Skal jeg nu højere? Fuck. Det er sgu da et hus. Hvad sker der for det her spil lige nu? Ej, jeg kunne have taget den med det liv. Jup. Nej. Jo. Nu. Det er jo. Woohoo, bitches. Okay. Oh, come to bed. Come here. Bitchy. Come here. Oh, so you just be too. Teleport. For jeg bruger teleport hack, hack. B. Prøv at vente. Settings. Har det. Musik. Det går nu. Ja. Teleport hack. We cause a Japan high. Japan high. Okay.
Vi ses!